Hej og velkommen til den nye tutorial, hvordan det er, man sælger sine ting på vores server. Og hvordan man køber en grund. Så det første, det sælger vi. Så vi sælger noget diamond. Det er så her. Så står der, at det er en klods af diamond. Fordi diamond ligger lige hernede, og der står også diamond på. Og man sælger den for 300. Så højre klikker du bare. Så sælger man en. Heroppe der sælger den 32. Det har jeg så bare ikke lige nu. Men det kan jeg hurtigt skaffe. Sådan. Så har jeg solgt det for 9.000. Så kan jeg lige se mine penge. Jeg har 24.031. Ja. Så simpelt er det. Og når man skal købe det, så smadreklikker man bare. Det vil sige venstre klikker. Og så skriver hvor mange du gerne vil have. Jeg vil gerne have en, så skriver jeg det og trykker enter. Så får jeg så en. Og nej, jeg kan kun sælge hvidt ud. Nu vil jeg gå op og vise jer, hvordan det er, man sælger eller køber en grund. Så går vi så til byen. Og byen den skal være fed, og der er ingen grief. Og admins vil gerne hjælpe dig, hvis der sker en fejl, eller hvis der er noget andet. Der må ikke være nogen åbne huller, nogen åbne farme. Det vil så sige, for eksempel sådan noget, det er også en bøde. Igen. De har allerede fået en bøde. Men så, ja. Gå hen til den grund, jeg gerne vil købe. Tag bare lige en af de små. Der står så her, det er C24, og det er bare hvad religion hedder, og den koster 4.600 mining coins. Så højre klikker jeg simpelthen bare på den. Og så er det min. Så kan jeg så bygge ind i den, og slet ind i den. Jeg gør lige hvad vi. Og det bedste det er faktisk at slet til et hegn. Det ser sådan lidt til noget hegn der, eksempel det her hus. Der hænger hegnet fast. Så lad være med det. Ja, du